Det jeg skal gennemgå, det er benzodiazepiner, og det er kaldt Lucy in the Sky. Det kommer forklaringen lige om lidt. Men den består af 2 grupper. Det vi egentlig kalder benzodiazepiner, og så sovemedicin. Det er de 2 grupper, og I forstår historien lige om et øjeblik. Godt. Nu snakker vi lige lidt om, hvordan de her benzodiazepiner generelt virker op i vores hjerne. Vi har simpelthen nogle receptorer, der hedder benzodiazepiner op i hjernen. Og dem går det her stof ind og blokerer, sådan at hjernen ikke modtager informationerne. Den bliver simpelthen sløvet. Vi kender det lidt fra alkohol, ikke? Og de her celler, de er både i storehjernen og lillehjernen, og faktisk også om i rygmarven. Det er derfor, man kan blive deprimeret på sin respiration. Altså, at respiration kan blive påvirket, hvis man får rigtig meget af det. Ikke? Og der står her, at det dæmper signalerne, så simpelthen beskeden kommer ikke frem til den næste celle. Og så er jeg sådan for morsomhedens skyld sagt lidt, det er lidt ligesom Post Danmark. Posten kommer faktisk ikke rigtig frem. Og medicinen virker angstdæmpende. Hvis man er meget angst, så kan man godt forestille sig, at når det så informationen ikke kommer videre op til hjernen, jamen så er man selvfølgelig mindre angst. Og krampe, antikrampe medicin. Så er det muskelafslappende. Det er jo også det, man bruger, inden man skal opereres. Det her stof. Så bliver man jo sådan helt ligeglad, og fordi de ikke kan operere folk, der er ophidset jo. Men der er én ting, man skal være opmærksom på, at man må ikke få det her, hvis man har en bestemt sygdom, hvor mavesækken er meget forstørret, fordi det så afslapper musklerne så meget, så mavesækken simpelthen går ind og blokerer de indre organer. Men det er jo en meget sjælden sygdom. Men det er bare lige en lille bitte pointe, der er. Så optages det her stof fuldstændigt og hurtigt. Det vil sige, det begynder inden for et kvarter 20 minutter, så virker det. Og det nedbrydes i leveren. Og det er noget, man skal lægge mærke til, når man ligesom står, hvordan nedbrydes medicinen. Fordi så kan man også finde ud af, hvornår er medicinen kontraindiceret. Altså, hvornår må man ikke få medicinen. Når al medicinen nedbrydes i leveren, så kan man ikke tåle den, hvis man har en dårlig leverfunktion. Og så står der noget meget interessant her. Halveringstiden er 2 til 4 dage. Det vil sige, hvis man får medicin hver evig eneste dag, kan I så se, hvordan man begynder at ophobe det stille og roligt. Tiden, hvor længe man har det i kroppen, halveringstiden, det har betydning for, når man skal aftrappe medicinen. Derfor er det vigtigt at vide noget om halveringstiden på medicin. Det betyder noget for, hvor hurtigt man kan udtrappe af medicinen. Her kan man udtrappe meget, meget langsomt. Så er der bivirkningerne. Det giver sig selv, man bliver døsig. Ikke? Og så bliver man træt, og man bliver svimmel. Og så står der noget interessant her. Koncentrations- og hukommelsesbesvær. Det er en super kendt bivirkning ved det her. Så står der også konfusion hos ældre. Og så står der muskelsvaghed. Og det er jo der, hvor man render og falder og brækker benene. Fordi ens muskler bliver svage, og man kan ikke gå så godt. Og hvis man er ældre og svagelig i forvejen, så bliver det bare endnu værre. Så er der sådan en paradoksreaktion. Hvis man har fået det et stykke tid, så forværrer det egentlig symptomerne. Altså først så dæmper den symptomerne uro, angst. Men så kommer det tilbage med 10 folk, kan man sige. Vi kunne godt tænke på, om der er en ung mand, der kunne have det sådan.
Og så er der fordi halveringstiden er så stor, man bliver sløv så længe. Så det kan godt være, at i starten, når man får det, så synes man, det virker fint, og man har normalt døgnrytme, men efterhånden, som man ophober det i kroppen, så bliver ens døgnrytme forskudt. Det vil sige, at man begynder at sove længere og længere på dagen. Kan I se det? Så ofte får man forskudt døgnrytme. Den der anden sidste, hvor lang tid går der cirka? Hvad for noget? Det der med paradoksreaktion. Jamen, det kan komme inden for 14 dage til en måned, hvis man er i sådan en fast behandling med det. For det er der, hvor man ligesom siger til lægen, at det virker ikke så godt medicinen, det virker lidt i starten. Jeg vil garantere for, at I kan huske sådan nogle situationer. Og ofte bliver det sådan, at man hælder noget mere på, eller at man så begynder at give et andet sløvende stof. Men det dybest set handler om, det er at blive troppet ud af det. Fordi man så har den her reaktion i stedet for. Det er det, vi skal være opmærksom på. Nå, Lucy in the Sky, historien. Og det er fordi, at tilbage i 60'erne, det var i den der flippertid, ikke? Det er den der Beatles-sang, ikke? Der var de jo på et eller andet. Der troede man simpelthen, at man havde fundet et vidundermiddel. De her benzodiazepiner. Fordi man var vant til at give opium eller morfinlignende stoffer til folk, som havde ondt i livet, eller var angste, havde lidt depressive træk. Men det viser sig så, at man udviklede stor afhængighed af stoffet. Det er jo det, man også gør af de andre. Det var derfor, man troede, at nu havde man den. Det havde man så ikke alligevel. Og det er fordi hjernen har en evne til at tilpasse sig. Når hjernen så bliver sløvet, de her informationer, der ikke går videre i hjernen, hjernen har jo brug for, at informationen går videre. Så hvis I forestiller jer, at det er sådan en slags ledning, de her, der bliver hæmmet, det hjernen så gør, den udvider bare det hul, så lige pludselig bliver plads til informationer, der går igennem. Cellerne, de udvider sig simpelthen, så der bliver plads til det. Så det er derfor, man udvikler tolerance for stoffer, fordi de skal der jo endnu mere til at proppe hullet til igen. Så det er historien bag udviklingen af tolerance. Og det bliver jo bare ved og ved og ved og ved. Indtil man jo ikke kan trække vejret mere. Så i 80'erne, så udvikler man så et kunstigt stof af det her stof. Og det virker på de fuldstændig samme receptorer op i hjernen. Men stoffet var hurtigere ude af kroppen. Og det er det, vi bruger som sovemedicin i dag. Det viser så, at afhængigheden er faktisk større end de gamle stoffer. Det eneste, man har vundet, det er det hurtigt ud af kroppen. Man bliver lige så afhængig af sovemedicin, som man gør af benzodiazepiner. Fordi kroppen laver det samme tricks igen, ikke? Op i hjernen. Og sovemedicin og stesolidstofferne, ikke? De har fuldstændig de samme virkninger og bivirkninger. Det er den tid, den er i kroppen, der er anderledes. Yes. Hypnotika, det er sovemedicin. Den inddeler man i 3 grupper. Nogle, der har en kort virkningstid. Og det er dem, der har det, der hedder indsovningsproblematikker. Det er dem, der ikke lige kan falde i søvn. Så er der nogle, der er mellemlange. Det er, hvis man både har indsovningsproblemer, og man vågner op i løbet af natten. Altså man ikke kan gennemsove, som man siger. Og så er der de langtidsvirkende, det er stesolidpræparaterne.